On the slopes. On the slopes. Before the slopes. Ingen brækket ben endnu. Torben, han hjælper mig. Jeg lige husker på det. Polle er første gang, vi ser i dag, fordi at han har stået powerski. Og her har vi Mark Lundsen sammen. Og så herfra, og så herover til ned her, og så noget her. Det er noget, jeg drømte om i går. Hvordan gik det på det sidste punkt i pisten? Ja. Altså, i dag har jeg været begivenhed. Først startede jeg med at tabe den ene skistav. Og så skulle Poul lige vise mig over en anden sted, der var lidt pulversne. Og det kunne jeg ikke klare selv, for der kørte jeg lige ned, der var rundt 2-3 gange. Det så jeg. Jeg var ude at køre 20 gange. Fuck, det så jeg ikke. Pulversne. Der er ingen skid pulver. Jeg ved ikke, hvad det var for noget derovre. Der var dybt. Det var en halv meter. Rystelserne her. Jeg var rodet rundt, jeg trådte ned. Der var en halv meter ned, så tænkte jeg, okay. Nej, det var... Hvad ville BS have gjort? Han stillede sig bare på tværs af skien, så kunne jeg holde balancen ovenpå. Og det er den samlede væk ovenpå. Nej, der var fydet noget sne ind på en blå bakke. Det var det, der var. Så du ikke, det var flere steder, der var... Jo, jeg tænkte, nu gælder det om ikke lige at køre ind i den, tænkte jeg, så lige så tror jeg drejede lidt for hårdt, så røg den lige ned i, så får jeg lige på snøret. Det er lige strækken lidt mod det her. Det er en gummimand. Hvordan går det med kræfterne, Mark? Jeg bruger nok dobbelt op, eller trippel af jeres energiforbrug. Er det 2.000 kalorier, så er jeg vel op på 4. Det kan man se på Torbens mave, han bruger næsten ingen kalorier. Fuck you. Torben, du skulle være skiinstruktør, du er rigtig. Lige sådan her hver 5 minutter, ikke? Ja. Lige sådan her hver 45 minutter, ikke? Ja. Jeg er i gang med at løbe på ski, i stedet for at stå her og snakke. Og de der sorte løjper tager livet af mig. Især den der off-piste med helikopteren. Goddammit. Go, Lauko. Der er noget af den der skrå dernede ved Lactusa, hvor du skal køre under jernbro, eller under broen, og så var et skarpt til højre. Og det var totalt iset til. Der gav vi op. Så, afsted med dig. Ja. Pas lige på, nu kommer jeg. Vamos. Ja. Og så kommer han ud, og så over på bænken. Thank you for following me. Det er en stor dokumentar. Der henter Høler slag og nok af mig. Det betyder, at han slår igen. Hvordan går det? Ja, det må man sige. Kan man retusere? Cheers. Cheers. Big ears. Buffalo. Hvem af dem nappede du? Hvem er drengene nappede du? Det der kommer på YouTube. Jeg skal ikke afsløre noget. Ser vi så Torbens flæsk. Ej, det er flot. Skal vi lige... Ej, prøv lige at se det der. Nej. So much flesh. Okay, go. Okay, be careful.